I dag der vil jeg vise, hvordan vi laver de her nye fastelavnsboller, fyldt med creme, karamel, dyppet i en belgisk skålchokolade, og så toppet af med sprød krokant og flagesalt. Til at lave de her nye fastelavnsboller med, der skal vi allerførst bruge vores væsker. Og hvis man ser her, så skal jeg både have noget sødmælk og noget vand. Der er en overvejende mængde af sødmælk i, og det er fordi, at sødmælk det er en af de her væsker, som der har et højt fedtindhold i sig, så man får den her rigtig lækre, bløde dej. Men der kommer også noget vand i, og det der er vigtigt med det vand her, det er, at det skal altså være rimelig varmt i det. For den mælk, jeg har taget her, dem opbevarer vi jo på køl, så den er kold. Så for at få vores dejtemperatur op, så er det vigtigt, at jeg kører med rimelig varmt vand, for ligesom at prøve at kompensere for den kolde mælk. Når det så er i, så tager jeg vores friske gær her, kan lige nuller det lidt ud i melen her, og det er bare ganske almindelig hvedemel. Ude ved stuetemperatur, ikke ind på frost, for vi vil gerne have, at temperaturen på den her dej, den kommer op på de her 5-26 grader. I med alt det. Og så for at det skal komme til at smage af noget, salt og sukker og grov kardemomme. Jeg kan rigtig godt lide at bruge grov kardemomme i stedet for den der fine stødt pulver der. Man får et meget, meget bedre udtryk i det, fordi man kan se de her grove nister, der ligger i dejen. Og så er smagen, den er heller ikke lige så skarp, som den er i stødt kardemomme. Når du tager sådan en stødt kardemomme der, så er den er meget bitter, skarp, kraftig på en eller anden måde. Den her, den er så lidt mere let og rund i smagen. Så den foretrækker jeg altså til godt og vel alt bagværk med kardemomme i. Og så har vi selvfølgelig 100% dansk smør. Men det kommer jeg ikke i til at starte med. Jeg kører lige det her en 4 minutter langsomt, indtil dejen den samler sig, og så kommer jeg fedtstoffet i bagefter. Det giver mig en mere smidig dej, og det er altså en fordel, når vi skal stå og arbejde med den efter, og vi skal forme den til boller. Så skal bare den køre. Nu er vores dej, den er kørt færdig, og den endte med at køre 5 langsomt og 5 hurtigt. Så inden vi lige tager den ud, kører vi lige noget hvedemel på bordet. Igen, det er så vigtigt, at man sørger for at få den her vand varmet op. Man kan også godt varme mælken op, men det vil bare være for omstændeligt for os hernede. Men ved at mærke med bagsiden af min hånd her på dejen, der skal den gerne mærkes lun. Den skal altså ikke være varm, men den skal bare lige være lidt lun i det. Og det kan jeg mærke, den er. Og så ved jeg altså, at vores dejtemperatur, den er lige som den skal være. Man kan også se de her fine nister, der ligger her i. Alle de her små, mørke korn, der ligger. Det er den her grove kardemomme. Og den vil man altså ikke kunne se, hvis man bruger den stødt kardemomme. Så selv hvis man bare ser bortset fra, at jeg synes, det smager bedre, så synes jeg, at det visuelle udtryk, det giver her, det er altså bare lækker. Man er ikke i tvivl om, der er kardemomme i den, og det skal man ikke være. Vi skal have vejet dem af i nogle bræk, fordi at så bruger vi vores afbrækker til at forme dem til boller. Og sådan et bræk, vi laver, dem vejer vi af på 2100 gram, og så bliver den delt i 30. Og det er faktisk en lidt mindre bolle, end hvis det var sådan, man skulle lave en ganske almindelig bløddejsbolle. Og det er jo fordi, vi fylder den med en masse creme efter, der også gør, at den bliver lidt større og udvider sig. Så for at det ikke bliver for meget dej, så har vi skruet størrelsen på bollen lige lidt ned. Det næste vi gør nu, det er at virke dem runde op. Når vi gør det, så gør vi egentlig 2 ting. Vi får strammet dejen op, og vi får fordelt den ligeligt ud over det hele. Så når det er, at vi kører den i vores maskine her bagefter, så bliver alle bollerne lige store. Så jeg er ude efter at få sådan nogle her, som man kalder bræk. Sådan nogle runde, nogle helt spændstige overflade. Og man kan faktisk også se en lille smule af sådan nogle luftbobler, der kører op. Det er også et rigtig godt kvalitetstegn. Når man laver sådan en bræk her, det er nemmest at få den så cirkulær som man kan. Tag håndfladen hernede, tryk fra midten af dejen og ud, og så den flap, du ligesom trykker ud her, lægger du ind i midten. Så roterer du den lige en lille smule, så du kan få fat i det næste stykke. Tryk ud og fold op. Roter, tryk, fold. Og det gør man bare hele vejen rundt, indtil man får alt samlet sammen inde på midten her. Og så kan man begynde at lægge den op på siden, mens man bliver ved med sådan at virke den op med hånden. Og så lukker man den lige af til sidst. Så får man altså den her runde, spændstige overflade. Hvis man ikke har sådan en afbrækker her, og man gerne vil lave dem derhjemme, så er det jo simpelthen bare så simpelt som at tage og veje 70 gram af. Og så kan du bare tage den, og så virke den rundt op ved at lave sådan en kugle her med din hånd. Og så bare køre dejen og presse den ned mod bordet, og så køre den rundt. Så får du altså lavet nogle små boller her. Vi laver så en 500 om dagen. Så det vil være rimelig kedeligt, at jeg skal stå og lave det. Så vi bruger altså lige den her maskine til det. Så skal de her egentlig bare have lov til at ligge og hvile i 20, måske 30 minutter. De skal gerne begynde at hæve, blive større. Og når man så trykker på dem, så skal de ikke føles så spændstige og stramme, som de er nu. For hvis jeg prøver bare at brække dem her endnu,
så vil dejen altså gå fuldstændig fra hinanden, trævle fuldstændig i smadder. Så det er vigtigt at sørge for, at de får den liggetid, de skal have, inden vi kører videre i processen. Nu har de lagt i en 20-30 minutter, og jeg kan mærke nu, når jeg trykker på dem, at de er meget mere afslappet i det. Men det er altså heller ikke sådan, at de flader helt ud, og hvis man trykker på dem her, og de sådan nærmest begynder at kollapse, så har de altså stået alt for længe. Så der skal altså stadig være noget struktur i. Og så kan man også se, at jeg har lige skåret mig. Det er derfor, jeg har den på. Bare lige. Så behøver man ikke spørge til det. Jeg tager sådan en plade her. Der er markeret op til 30 boller på sådan en. Så jeg lægger mit bræk her lige i midten. Og nu bliver det rigtig vigtigt at sørge for at få delt den lige ud over det hele. For den maskine, den kommer i, den trykker det lidt ud over det hele, men den vejer jo ikke hver enkelt bolle af. Så jo mere præcis vi gør det her, jo bedre bliver vores slutprodukt. Så jeg starter med at trykke inden fra midten af, og så bare ud. Og så kører jeg længere og længere ud for hver omgang, jeg når. Og så med flad hånd her til sidst. Og så vil jeg gerne have, at jeg kan få dejen til næsten at dække det hele. Man må godt lige kunne se en lille smule af dem her, noget i stil med det her. Og jeg bruger altså ingen mel, hverken under eller over. Fordi hvis man gør det i sådan en maskine her, så kan den ikke klistre sammen til, at det ligesom kan få ved, og så virke dem rundt op her. Så vil det bare sådan glide frem og tilbage, og så kommer de bare firkantet ud. Så bruger vi den her base her. Jeg sætter pladen ind, og det er en meget, meget simpel maskine. Der er en sten, der trykker ned, deler det ud over det hele. Kniv, der kører ned og deler dem i 30. Og så begynder den egentlig bare at dreje rundt, mens den her plade er presset ned. Og så den rotation, den skaber her, mens der er pres på, det er ligesom vi kan gøre på bordet med vores hånd. Det virker den rundt op. Sådan der. Så deler den og drejer dem rundt. Og så er der altså lavet 30 boller. Det er smart. Så skal vi have dem på plader. Og det man faktisk også kan se her, nogle af dem er blevet lidt ukurante her. Dem her, rigtig fine runde boller. Sådan skal det være. Nogle af dem her i siden, de er ikke blevet sådan helt ordentligt virket op. Man kan se, at de er sådan lidt mere firkantede i det. De har ikke den her fine runde afslutning, som de andre har. Enten så kan det være fordi, at man ikke har fået den banket ordentligt nok ud her. Det kan også være en indstilling på maskinen. Fordi højden på den her stenplade her, den skal man nogle gange justere alt efter, hvor meget ens dej den er hævet, og hvor mange kilo man laver ad gangen. Så vi prøver at tage dem med her, fordi så kan man også lige se slutresultatet, når man bager. Det man ellers også kan gøre, der er også en af dem her, så kan man også nogle gange redde den på bordet her, ved man lige tager den ned, lige virker den lidt op med hånden her, og så kan man altså redde det på den måde. Så når vi står og sætter dem på plade, så plejer vi lige at kigge på dem her og se, ligesom den her, om der er nogen, der lige har behov for lige at få en lille ekstra kærlig hånd her. Vi kører 16 på plade, så det er sådan, at de har plads til at kunne udvise sig og til at bage ensartet. Og så bager vi dem også af i en hærdeovn, ikke vores stikovn. Vores stikovn, den giver en meget mere tør luft i det, så bollen den simpelthen bliver for tør i det. Ved at bage dem i hærdeovn, hvor vi har det her over- og undervarme, så får vi bagt den rigtig fint i toppen og bunden, men vi får sådan en hvid, blød kant hele vejen rundt. Og det er meget bedre til sådan nogle produkter her. Og så skal det egentlig bare i et stik, raskes og bages, og så lige inden de kommer i ovnen, der får det lige en gang æggespray, så det kan få den her gyldne farve på toppen. Bollerne de er kommet ud af ovnen, og jeg har lige taget lidt forskellige af dem lige for at prøve at vise nogle ting her. Det første man kan se, det er jo, at nogle af dem de har den her helt runde form, som vi gerne vil have. Og så er der også nogle af de andre her, som har fået sådan en lidt mere firkantet en. Og det er, når det er, at vi kører dem igennem afbrækkeren. Hvis der er nogle af dem, der ikke bliver trykket ordentligt ud og virket op, så har de ikke fået den her helt runde form. Får de ikke den rigtige form, når vi står med dem, så har de altså heller ikke den rigtige form, når de kommer ud af ovnen. De fastelavnsboller her, de skal jo fyldes med en masse creme. Og for at gøre det på en måde, så man ikke bryder den her overflade, så tager jeg bunden og en spids kniv, lige laver et hul cirka halvvejs ind i bollen, og så lige drejer kniven rundt for at få lavet et forholdsvis rundt hul, så det er nemmere at stikke sprøjteposen i, og så fylde den med creme. Og det gør jeg egentlig bare ved alle sammen. Laver et hul her i bunden, og så er der selvfølgelig ingen grund til at vende dem om igen, fordi det er jo bare dobbeltarbejde. Dem vi laver her, der laver vi med saltkaramel og med en vaniljecreme. Der findes et hav af muligheder. Altså, det er kun fantasien, der sætter grænser. Den helt klassiske, det er jo med himbemarmelade og vaniljecreme, men jeg kan rigtig godt lide den her, fordi at vi skal have goldchokolade på, og jeg har altså bare en sokker for det goldchokolade. Så vi starter med saltkaramellen, trykker den ind i det hul, vi lavede her, og så giver den en god snadder af det. Og i dem her, der kan man altså kun få for lidt i. Man skal altså ikke være bange for at fylde dem godt op. Og hvis man har fået lavet sin bolle ordentligt, så har den en helt blød krumme og tekstur ind i. Så når det er, vi sprøjter de her cremer ind i, så flytter de egentlig bare på krummen,
så de nemt kan være derinde. Hvis det er sådan, at man sprøjter i, og man synes, man kan mærke modstand, og cremen det flyder bare ud til alle sider, så er det fordi, at dejen ikke er blød nok, der er ikke nok fedtstof i, krummen er simpelthen for stiv eller bagt for hårdt. Vanillecreme kører vi oveni, og også bare en ordentlig snadder. Trykker den ind, og så bare trykker til. Og så kan man faktisk se, at bollen begynder at hæve sig lidt, fordi at den bliver fyldt med det creme her. Som dekoration til den, vi har her, der dypper vi den i en gold chokolade, som er fra Callebaut, belgisk chokolade. Og det er sådan en lys karamelchokolade. Den smager mega godt. Altså, det er min favoritchokolade. Den er ikke lige så syrlig, skarp i smagen, som den mørke er. Den er heller ikke helt lige så sød som den hvide. Og så har den lige de der noter af karamel. Det er så lækker. Dypper bollen ned, cirka halvvejs ned. Lige lader det stå og dryppe lidt af. Og når den så stopper med at stå og dryppe der, så kan vi vende den. Og så skulle vi gerne have et forholdsvis skarp finish. Hvis vi vender den for tidligt, så vil det begynde at rende ned for os her. Så man er nødt til lige at vente på, at det begynder at sætte sig lidt. Til dekoration, der kommer vi lige en lille smule krokant på, og så en smule flagesalt. Eller voilà. Og når det er, man står og dypper dem her, man kan godt dyppe en 4 stykker, inden man putter pynten på. Men pas på med at dyppe for meget, fordi hvis chokoladen den når at sætte sig helt, så er det dekoration, vi kommer ovenpå efter her, det vil altså bare prelle af. Og der har vi dem sådan set. Den her nyfortolkning af en fastelavnsbolle, som der hitter helt vildt lige nu. Og egentlig de første 2 dage, vi havde dem i butikkerne, der var de udsolgt på 3-4 timer. Det er en lækker, blød bolle med en lille smule kardemomme i, masser af fyld i, og så den her belgiske sprøde chokolade udenpå. Det spiller bare. Det er mega lækker produkt. Vi skal jo selvfølgelig lige prøve at skære en over her, og så kan vi jo se, om jeg har fået nok fyld i. Ja, prøv lige at se det der. Det er lige præcis det, vi gerne vil have. Hvor vi kan se masser af creme indeni, karamellen, der ligger så heroppe i toppen, en lille smule ude i siderne her også. Og det er lige præcis derfor, vi putter karamel i til at starte med. For når vi så putter cremen i, så skubber den karamellen ud i alle sider, så den ikke bare ligger et sted. Så får du en lille smule karamel, der samler sig hele vejen rundt om cremen. Og vi er selvfølgelig også nødt til lige at... prøv lige at se, altså. Det er lækkert, mand. Og chokoladen, den er også bare... Den krakelerer helt, altså. Det er godt. Så lige samle den så en lille polchokolade med her. En lækker bolle, creme, chokolade, karamel. Det kan ikke gå galt. Det er mega lækker. Det er pissefedt, at sådan en ting som en fastelavnsbolle, den udvikler sig hver år. Altså den har virkelig været spændende at følge med i her de sidste 3-4 år, hvor bagerne bare er blevet mega innovative og laver alt muligt forskellige kreative nytænkninger på sådan en gammel klassiker. Det er mega fedt. Det smager godt. Jeg var godt nok startet på kur. Prøver vi igen på næste mandag. Det er godt, mand. Jeg begynder tirsdag. Er det? Man går med kur en dag. Hold kæft, mand. Og det går ikke godt. Så lang tid til du starter igen, jo. Nej, det er rigtigt. Man kan se positivt på det. Det er rigtigt. Så det er sådan, vi laver de her nye fastelavnsboller, cremeboller, hvad de nu hedder. Jeg har ikke et godt navn, så hvis du har et forslag, så giv lige lyd. Men det er sådan, vi laver dem. Og hvis der er et eller andet, I godt kunne tænke jer at se, hvordan vi laver, så smid det ned i en kommentar, og så skal vi nok komme til det på et tidspunkt. Og så for dem, der har fulgt os lidt tid, så har I måske set, at vi har fået en ven tilbage igen, som vi har savnet rigtig meget. Og det er Mr. Cookie her. Og Mr. Cookie er kommet tilbage, så tæl hvor mange gange du har set den flyve rundt i baggrunden, og så skriv det ned i kommentaren. Og hvis du gætter rigtigt, så er du altså med i lodtrækningen om en helt gratis kasse cookies.